Ja, lige halløjse venner, og velkommen til endnu en video på Paluk og Mommes kanal. I dag, der var Paluk og mig, vi var rigtig, rigtig sultne. Og så tænkte vi, vi vil gerne ud og have noget god mad. Og så kunne vi lige så godt lave en video, fordi vi skal rundt og spise så meget creme eller creme mad i dag. Det her, det bliver en rigtig foodtur. Vi skal ud og smage en masse lækker mad i dag, og så kommer vi ligesom med vores anbefalinger til steder. Så hvis I en dag tager til Hawaii, så ved I, hende kineseren der, hvor hun laver noget god mad i dag. Ham thaieren der, hvor han laver en god... Ja, hvad laver den nu, de der? Pad thai. Ja, pad thai. Vi skal slet ikke spise kinesisk eller thai-mad. Vi skal faktisk også prøve noget lokal hawaiiansk mad. Hawaiisk mad. Og de har ikke særlig mange specialiteter, men de har nogle få, og dem skal vi prøve. De kan godt lide ris. De kan i hvert fald godt lide fisk. Nok om det. Vi skal hen og have første ret her fra Hawaii. Ja, de første 3 dage her på Hawaii har vi simpelthen bare spist ris og frityrestegt kylling, venner. Men nu skal vi simpelthen prøve en ægte pork bowl. Vi har indtil videre ikke rigtig prøvet det, i og med at det er så peberet, venner. Det koster skejs, det kan godt love jer for. Det koster spidsen af en jetjager, og det har jeg bare ikke lyst til at bruge på mad. Hvor er det allerede god stemning fra start, er der musik, og det er en del af oplevelsen, det her. Det bliver dyrt, kan jeg godt mærke. Så kan jeg se, hvordan fiskestykkerne ser ud fra fiskene. 2 regular with sushi rice. The spicy shrimp. Det her, det er Paluks livret. Et eller andet frityrestik, der så kan man se, der stikker sådan en hale ud. Det er ikke noget, jeg skal sætte tænderne i hvert fald, men det ser da spændende ud. Wow! Jeg skal lige hurtigt pakke kvitteringen væk. Bum. Vi har fået første ret serveret, og det er simpelthen nationalretten her på Hawaii, kan man vist godt kalde den. Poke hedder det, og det er så ikke en pokeball. Det er simpelthen den her pokeball, som man så spiser. Og det er simpelthen en opfindelse, de har lavet her på Hawaii. Poke, det betyder skær i stykker. Det er altså ikke noget med pokeballen at gøre. Det er direkte oversat skåret i stykker. Ja. Nok om det. Smag på det, Mommie. Ja, jeg smager på det. Kostede lidt over 200 kroner for sådan 2 her. Ja, de koster 100 kroner stykket. Man skal kunne lide fisk, hvis man skal kunne lide dem. Det ser altså godt ud, venner, det må jeg sige. Men igen, det er bare ris og en masse fisk og så lidt grøntsager til. Blandet i en god chili sauce. Ej, det smager godt. Men 100 kroner, det er selvfølgelig fisk. Men det kan anbefales. Man skal jo prøve det, hvis man skal se Hawaii. I og med, det er nationalretten. Så venner, nu vil vi bare sige vel med Mommie, og så nyde det her måltid. Jamen, eftermiddagsdesserten, venner, den består simpelthen af sådan et svin af en is at være. Overvej lige sådan bedst der. 100 kroner giver vi for sådan en stor en, og de har altså alle mulige helvedes gode smage. Måske du lige skal forklare, hvad det er. Ja, og undskyld, jeg bandede før. Men det er simpelthen shave ice, venner, så det vil sige, de knuser fyldt med is, og så hælder de alt muligt lækkert over det, og tilføjer også lidt ægte mango. Sirup, eller, altså, det er bare frossen is, isterninger, og de knuser til sådan noget helt knust is, og så hælder de alt muligt lækkert sirup oveni. Og som I kan se, så bliver det nærmest noget trævlet noget, når det kommer over her, og så kommer der mangostykker ved siden af. Jamen, jeg glæder mig. Hej, buddy. Jeg tror måske, det er lidt nemmere at forklare, når I lige ser det. Men det er også en eller anden hawaiiansk specialitet. En dessert, de bare elsker herude. Det er min lille veninde, der står herinde. Og så er den endda blevet kåret som top 10 desserter. Jeg ved ikke, om det er i verden eller hvad det er, men det ser da fint ud. Det er et stort skæld, de har. Jamen, kan vi så en stor monster med mango? Ja, mango monster. Det her, venner, det bliver så lækkert. Ej, jeg glæder mig. Det var ikke helt sådan, som jeg troede, det var. Hvad er det, der foregår derovre? It looks crazy! Wow! Det er ost, Mommie. Det er sådan noget gedeost. Og frisk mango. Ej, and mango ice. Thank you. Thank you. Jamen, det bliver sgu spændende det her. Den vejer ikke så meget. Jeg troede faktisk, den vil veje lidt mere. Altså, is vejer generelt aldrig rigtig særlig meget. Ej, hvor er det underligt. Det er som candy floss. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, fordi jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg synes om det. Det minder mig om almindelig is. Samle op. Altså, det ligner sådan noget buddha-dej. Ja, altså det smager bare ligesom almindelig sorbet. Altså 100 kroner, Mommie, det synes jeg lige, det er at overdrive prisen lidt. Ja, det er lige lidt peberet, ja. Det er faktisk fuldstændig sindssygt. Men prøv at se, når det er, man sådan hakker det i stykker. Det ser virkelig crazy ud. Det ligner sådan nogle brødstykker. Jamen, Mommie, vi skal næsten bare videre herfra. Der er ikke så meget mere at fortælle om sådan en skide is. Nej, det er mere fancy, end det smager. Og til 100 kroner, så kunne jeg sgu ikke finde på at købe det igen. Som afslutning på dagens video har vi simpelthen besluttet os for at tage på Hard Rock, som også ligger i centrum af Waikiki. Det er en gylden perle, kan man vist godt sige det. Og så kan det godt være, at I begynder at tænke, bliver den ikke lidt tynd, den video her? Hvad har det med Hawaii at gøre? Det skal jeg fortælle jer. Bruno Mars. Han er fra Hawaii, født på Hawaii. Så vi tænker, den holder okay. Vi vil faktisk bare gerne på Hard Rock, fordi det er lækkert. Men det kan jo være, at de har et eller andet med Bruno Mars derinde. Ærligt talt, det her det er jo den fedeste lokation i hele verden til en Hard Rock. Så det er selvfølgelig også derfor, vi lige skal ind og opleve det, venner. Vi har ikke bestilt noget bord om Hard Rock. Det er altid populært, så vi håber lidt, at de har plads til os. Og nu er vi sultne. How was the food? Was it good? Yes, we will go and try. De var ikke imponeret. Hello! Do you have a table for two? For two, absolutely. If I could just see you guys' COVID information.
reservation, and ID, I'll get your name from there. Thank you. Hvad er de har Messi? Nej, det er meget bedre end Bruno Mars. Messi elsker den mand. Oh, how are you, brother? Altså, jeg har virkelig også en idé om, at Hard Rock Honolulu, det er en af de mest kendte, men jeg ved overhovedet ikke noget om det. Wow, prøv at se, når man går op ad trappen her. Nej, hvor er det vildt, det er Bruno Mars' guitar. Thank you. Jeg kunne virkelig godt bruge nogle penge i dag, venner. Når man er vant til at leve af supermarkedet med dag ind, dag ud, så bliver man sgu nogle gange lige lidt træt af det og glæder sig bare til at komme på restaurant ligesom i aften. Så kan du købe et løgringet tårn. Altså, hvor lyder det egentlig ulækkert? What? Et løgringet tårn. Wow, thank you. Forretten er kommet, venner, og det er simpelthen nachos med kylling og en masse jalapenos ovenpå. Ah, men det er så lækkert. Og så har jeg også lige et godt trick, når man endelig er på restaurant. Så er det et rigtig godt fif, hvis du gerne vil spare nogle penge. Prøv at se der. Det, som jeg var i gang med at sige, det var, at det er et rigtig godt tip, når man er på restaurant, det er bare at bestille vand. Det er gratis her i USA, og ellers så er det bare generelt meget, meget billigere at bestille vand, end det er at begynde at bestille sodavand og øl og sådan noget. Så sparer vi i hvert fald godt med penge, og så har vi lidt flere penge til at bruge på. Det er rigtig, rigtig lækre her. Mm. Hvis I spiser på restaurant, ligesom alle andre normale mennesker, der måske gør det én gang om måneden, så lad være med at lytte til Paluk. Det er kun fordi, at Paluk og mig, vi spiser på restaurant hver evig eneste dag. Både til frokost og til aftensmad. Aldrig. I Danmark bestiller også altid kun vand. Fordi det er sådan, du kan faktisk spise mere, hvis du bestiller vand, i stedet for at bestille sodavand, fordi der er brus eller alt muligt lort i. Så føler man sig hurtigere med, har jeg hørt. Ærligt, det her, det er jo froderen. Den er også betalt. Den koster 140 kroner. Fuldstændig uhørt, venner. Jeg har siddet og snakket om den her burger i 10 minutter nu, og Paluk han har slet ikke tændt kameraet. Og I er lige gået glip af en god sang, men nu tager jeg den igen for jeres skyld. Så er hovedretten ankommet. Hurra, hurra, hurra. Det har lidt mistet gejsten, det her, efter man har sået den 5 gange, men burgeren her er ankommet. Udover det, så havde jeg også fået den længste pommes frites nogensinde, men på grund af, at vi har taget klippet så mange gange, så er den knækket i mellemtiden, og jamen, det er faktisk rent elendigt, det her. Der har jeg min lækre burger, og så mit pommes til, så nu vil jeg bare sige velbekomme. Og en sidste ting, venner, bacon og ristet løg, det har de eddermame ikke sparet på. Og nu siger vi velbekomme. Jeg elsker sådan nogle fjættede burger. Som Jesper Buxal vil have sagt det, hvad fortæller alt det der lort op i roden om den mand der? Hvad signalerer det ligesom til omverdenen? Det der, det signalerer, at han har meget rod i livet. Ham der, det er del ned, ikke et ordensmenneske. Det der, det er en rotte, der bor inde i den varevogn. Føj, det signalerer godt nok uhumskhed. Fy da, føj da. Men virkelig lækkert måltid ind på Hard Rock. Også lidt dyrt. Og bare lige for ligesom at bevise, at vi ikke har glemt, at vi er nordjyder, så har vi lige et allersidste trick til jer i den her video. Og det er et godt trick. Det er faktisk et rigtig godt trick. Og middagen løb samlet set op i 330 kroner, venner. Det var sat ned på ordet. Ja, altså tricket det involverer godt nok lige at snige sig ind på et hotel, men altså, nok om det. Nej! Hvad er det, vi har indbygget i væggen der? Jamen, det er sådan, at på vores billige bistandshotel. Hvad sagde du? Ja, men det bliver jeg nødt til at sige, fordi de har ikke engang en vandautomat. Så det vi har gjort, det er, at vi har taget en pose her, fyldt alle vores flasker deri, og så er vi simpelthen gået over på det dyre hotel for at fylde dem op. Så nu skal du bare i gang. Og pointen med det her, det er, at vi slipper for at købe vand, og så sparer vi også på plastik. I hvert fald ikke froser med den. Skønt nu, ej, men nu må vi lige hurtigt fylde det der vand i, og så har vi ligesom drikkevand til de næste 12 timer, inden vi skal en tur herover igen. Vi render i pendulfart frem og tilbage. Så kan vi lidt igen. Jeg tror, sagen er godt nok snart, jeg får trum. Jeg tror allerede, jeg har fået. Altså venner, helt seriøst, det er som om du lige har slået mig her en halv time efter. Det er buller og brøv, jeg vil også lige at tage et par minutter væk fra kameraet. Altså, hvad foregår der? Men egentlig vil vi også til at takke af for den her video, så tak fordi I gad os med. Husk nu at smide et like og et subscribe her til Ekstrakanalen, hvis I endnu ikke har gjort det. Og ellers er der vist ikke så meget andet at sige, end vi ses bare på et andet tidspunkt. Hvor vil jeg have trumsyg? Ej, jeg er ikke så tæt på, ikke når man har trumsyg. Vi ses, venner. Du har alt for den her video.